570 km. Og vi er helt smadret. Ja. Og vi skal stadig til Nordkapp. Men denne her, er vi nået den her færge? Åh, det var en lille sejr, ikke? Hvad? Det var oprykning i første division. Jeg hedder Jan Gintberg, og sammen med mine gode venner Michael og Jesper, vil vi forsøge at gennemføre turen til det nordligste Norge på tre elmotorcykler. Velkommen til Giv mig strøm, 11 dages eltur til Nordkapp. Fik du kaptajnen til, du sagde til kaptajnen om... Jeg løb hernede, så sagde jeg, er der nogen chance for, at båden måske er lidt forsinket, og siger han, hvorfor os? Der er tre måneder. Røg kæft, mand. Man! Det er heller ingen problemer, når man kører med el, jo. Når man kører med el, så når man færgen. Ja, det gør man. På grund af den gode tanke. Ja, ja. Han var der aldrig blevet. Han har aldrig ventet på tre motorcykler på. Nej, det havde han ikke. Han ventede kun tre Harley'er. Det havde han aldrig. Flot. Jeg kan lige se, hvad hun har på sin kamera. For det, tænk nu, hvis det er bedre end det skud, vi kan lave. Hvad filmer vi? filmer vi egentlig nu, eller hvad gør vi? Ja, succesoplevelser behøver ikke være kæmpestore. Vi nåede den sidste færge på Geirangerfjorden den dag. Vi er stadig kørende, og det er sådan noget, vi i mange år fremover med stor patos kan fortælle til nye elmotorcyklister. Men indtil da skal vi på hotellet og have en stor øl og få noget strøm på vores cykler. Sådan der. Der er ingen grund til at ikke køre el. Men jeg skal simpelthen have fundet ud af det der med, at jeg ikke kan bruge de der juice booster. For hvis ikke engang vi kan det, så kan vi ikke bruge kraften nogen som helst sted, hvor... Og nu begynder de jo at blive færre af de der, hvor der bare er opladning. Ja. Jeg tror nok til Trondheim, det er fint. Jeg tror, nord for Trondheim begynder det at blive fattigere med offentlig opladning. Er der et sted, hvor man skulle tage en hårdtørre og så varme tørre den? Nej, vel? Hvor skulle det være? Det er jo forfærdeligt, fordi jeg vil jo virkelig gerne have, at alle folk kan se, at man lige så godt kan køre, du ved, elektrisk, ikke? Fordi der er selvfølgelig nogle udfordringer. Men problemet er bare, at jeg altid bliver ramt af alle tekniske udfordringer. Jeg er den type, der jinxer. To the hotel? What is the name of the hotel? It's the white building. It's called... what's the name? Grande Fjord Hotel. Can you come down here tomorrow? We have three motorcycles, and two of them has been charging, but this one is not. And the problem is, it's not charging. Do you know the chargers down here at the hotel? Basically, der er et eller andet software, eller et program, eller noget med min computer. Så sidder min tekniker ind, og siger, det plejer der aldrig nogensinde at gøre. Det er første gang, jeg har oplevet det her. Yeah, well, alt, hvad der kan gå galt, det går galt for mig. You know what? We'll wait for you till 9 o'clock, and we'll meet you at the Grande Hotel tomorrow. Great. Thank you very much, and sorry for calling this late. Okay, Jan. Nu kører det. Ja? Hvad? Det er bare det med at tørre, fordi jeg lige har en aftale med en mekaniker i morgen. Ikke? Og da jeg så der med en hårdtørre, tænkte jeg, nogen må gøre noget. Så kommer han kl. 9. Så får han styr på den. Det er en hurtig handshake. Det gør lige det der filmagtigt. Så får han styr på det, du ved. For helvede også, du ved. Der kommer en ekstra. Der kommer en, der spiller hans rolle. Prøv at høre, det er en dårlig, dårlig, dårlig reklame for, at man bare siger, hey, alt skal være ældrevet. Ja, men er sådan lidt mere til nordmanden, der står ude bag det hotel ude på traktorværkstedet der, ikke? Aldrig. Aldrig. Der er et stykke vej endnu, ikke? Du står med en hårdtørre i vejen. Nå, jeg må hellere ringe hjem til min kone. Og græde. Du er godt klar, at det er den der er alternativ, ikke? Nå, ja. Det her er alternativet til vores tre elmotorcykler til Nordkapp. Ikke sige, hvis jeg dukker op på Nordkapp. For i denne her, mand. Hold nu kæft, mand. Prøv at, det skal nok blive godt. Det bliver godt. Bare det ikke regner så meget. Press 1 for finance. Press 2 for customer service. Press 3 for technical support. Press 4. Så meget tak for det. Good morning.
Good morning, my name is Jan Gintberg. I'm standing here in Geiranger, Norway. We have a problem with the SR slash F bike. It doesn't charge. We have a Norwegian mechanic who came down from the mountains to help us. The charger does work, yeah. Only the charger does not see the battery. So that's why it's not charging. It's an error in the main battery. Men prøv at høre, vi har... Vi skal til den store fabrik. Man har ingen idé om, om det er et kæmpe stort sted, de sidder, og så, eller om det er bare et lille bitte kontor, så går han lige ud på den anden side af en dør, og der står en mekaniker helt smurt ind i olie, og bare roder med nogle gamle bikes. I will do my best from here. Excellent. And make the dots connected, and hope you will be fine. Okay, thank you. Ja. Yeah. Status er... at nu kører vi mod Trondheim, og så ser vi, hvordan det går der. Men det vilde er jo, at det er dag 3, ikke? Det er jo det. Og vi allerede har den slags udfordringer, ikke? Ja, det er hurtigt. Nu kører vi mod Trondheim. Se om vi når det op. Ja. Glim. Hvad fanden gør vi? For at være hudløs ærlig, så havde jeg aldrig regnet med at følge bilen med fotograf, og den trailer, vi har med, hvis der skulle ske noget med en af cyklerne, skulle fylde i denne her lille elektriske fortælling om turen til Nordkapp. Og den følgebil har selvfølgelig en chauffør. Han hedder Nigel. Det er ham her. Nu hvor den ene motorcykel decideret ikke kan lade, må vi prøve at finde et værksted, der kan sætte en computer til den. Kan I lave diagnose på elektrisk? Ja, det er sikkert. Nej, vi har udstyret. Hvad? Vi har ikke udstyret til den. To connect the bike, it has to be remoted from the factory to see what's actually going on, and the factory is not working at the night time, and Der er simpelthen ingen, der kan hjælpe. Du ved, en motorcykel der ikke bliver solgt tusind af, det vil sige, der er ikke tusind mekanikere, der kan arbejde med det lort her. Nå, vi kører til Trondheim, og så ringer jeg nu og prøver at spørge, om de har noget som helst, de kan leje eller låne os. Det er jo det eneste, vi har, fordi ellers så har vi to cykler og en, der sidder her på bagsædet. Det er jo ikke fedt. Nej. Det er jo ikke derfor, vi er kommet op for at køre på bagsædet af en... utrolig dejlig bil ellers, ikke? Med masser af plads. det er det mærkeligste familietur overhovedet. Tre voksne mænd, der sidder på og lader sig køre op til Nordkapp. Det duer jo ikke. Fuck i helvede. Du foreslår bare, at skal vi åbne en dør? Ja, god idé. god luft. Ikke fordi jeg ikke kan, du ved, føle den der drenget, du ved, der er meget... jeg synes, det er fint, der kommer lidt. Meget trang derinde. Jamen, de har også meget tøj på. Hold nu kæft, altså. Jeg tror ikke, det er bagsæde. Farfar, hvad lavede du egentlig dengang i 2020'erne, da alle de snakkede om, hvor nemt det var og sådan noget med el der? Hvad lavede du egentlig? Ja. Det skal jeg fortælle dig, lille Valdemar. Der kørte farfar rundt med to af sine venner oppe i Nordkamp, eller kørte, det vil sige, jeg sad på bagsædet af en bil og trak nogle motorcykler efter os mod Nordkamp. Jamen farfar, hvorfor stoppede I ikke at tog hjem? Fordi farfar var stædig! Hej alle jer på de sociale medier. Jeg har brug for jeres hjælp, fordi at vi er i gang med at optage, at jeg kører til Nordkapp sammen med to gode venner på tre elmotorcykler, og den ene elmotorcykel, den er simpelthen brudt sammen. Nå, venner. Så sidder jeg jo her. Vi er nu i Trondheim.
hvor vi har forsøgt at få en mekaniker til at hjælpe os. Det gik ikke, fordi mekanikeren han var på kursus, så han kunne først i morgen. Så nu er vi røget over på plan B, som hedder, vi fortsætter mod Nordkapp. Men forløbet kun på to motorcykler, så håber vi på, at når vi kommer til Tromsø, at vi så kan få repareret den, og vi alle tre kan køre sidste stykke på elmotorcykel til Nordkamp. Men lige i øjeblikket er vi en mand nede, eller rettere sagt en motorcykel nede. Jeg tager en tur på bagsædet her med en god kop kaffe, og så har vi gjort det, at for at jeg ikke skal føle mig helt alene, så er jeg hooket op med drengene. Vi har jo det her intercom, så vi kan tale sammen. Så hvis jeg hopper ned i den her, så kan jeg høre drengene, tror jeg, lige om lidt. Og jeg skal lige høre, gutter, kan I høre mig? Ja, altså. Og der er de så. Så sidder de deromme. Det er fint. Nå. Og det er så situationen, der er nu. Og vi lader os ikke. Det var et benspænd. Og det er et benspænd, som kommer, når man kører på elmotorcykel mod Nordkapp. Men vi skal nå det. Vi skal klare den. Så hvordan har I det derom, drenge? Jeg kan godt lide det er sådan en slags boxkontering nu. Ja. Det er rigtigt. Det er en boksekamp-kontering. Det er en boksekamp. Ja. Også mod Nordkapp. Også mod Strøm og Norge. Ja, lige præcis. Og jeg vil næsten ikke sige det, men også mod mekanikken, ikke? Altså, jo, men... Jesper, havde du problemer med blinklyset i går? Nej. Fordi at jeg kan ikke slå blinklyset fra. Mener du ikke? Det mener jeg. Fuck, det her hele foran. for helvede. Det er mig, der er en idiot. Er det lykkes? Ja. Okay. Ja, det var mig, der var en idiot. Bare videre, eller hvad? Hvad? Vi kører foran jer, eller hvad? Ja, jeg kan ikke finde et fedt beauty spot her, du ved, hvor man lige kan se 8 meter frem. Jo. Find lige nogle fede dækbilleder. Ja, så bliver det spændende at se, om man ren energi fra Statskræft. Ja, det lyder totalt som en... Nej, det virker ikke. Jeg insisterer på en bulbe. Jeg kan godt lide, du har en kuglemæsen på. Det er godt, så er du stadig med. Ja, det følger jeg med. Du er stadigvæk med. Holder sikkerheden høj. Ja. Der er sket noget der, og så er det store spørgsmål, hvilket vej er... Det er måske sådan. Hvad er det så? Nej, det er sådan. Okay, ja. Det jeg egentlig gerne vil sige, det er, prøv at se ud her. Det regner stadigvæk, så jeg har valgt en god dag, hvor jeg sidder her og hygger mig. Jeg skal sgu lige have noget varm kaffe, så vi ses. Okay. Den kan godt blive god, den her. Skal vi lege med? Jeg havde virkelig regnet med, at nogen kunne hjælpe med at fikse vores tredje elmotorcykel. Men det er stadig noget forholdsvis ny teknologi. Og forholdsvis mange står lidt med et stort spørgsmålstegn malet i panden, når vi kommer. Og så er vi forholdsvis langt fra dem, der har lånt os cyklerne. Vi prøver desperat at finde ud af, om nogen kan låne os en benzinmotorcykel i stedet. Men vi bliver enige om, at så går hele ideen jo lidt af projektet her. Det er jo Michael, der kommer og siger, prøv at jeg synes, at vi skal... Du ved, jeg sætter mig på bagsædet i stedet for. Vi skal ikke til at have en tredje motorcykel ind. Nej, vi skal holde fast i konceptet. Det er jo det, der er det sjove. Ja. Kan man komme til Nordkapp på el? Kan vi tre mennesker komme til Nordkapp på el? Det kan vi ikke. Måske. Eller i hvert fald har vi haft et afbræk, ikke? Hvis der kommer gang med motorcykel igen. Uden uheld. Jo. Men lige nu, ja, der kan man ikke. Og det synes jeg er interessant. Det er jo ikke interessant, hvis du pludselig kommer bullerne på sådan en benzinfætter. Så ryger hele det sjove i det, for det, altså... Og derfor synes jeg, så må man gå lige ud, og så må man sige, godt nok, nu er det sket det her. Nu prøver vi at få en mekaniker op at køre i Tromsø. Det kan være, det er nitte. Og så må vi igen tage op til overvejelse, hvad gør vi så? Det kan være, der kommer en ny tosset idé. Men nu kører vi, og nu kører vi lignende ud. Altså. Nu kører vi lignende ud. Altså, vi ved jo nu, at det er jo ikke sikkert, at vi får den tredje motorcykel til at komme op og køre. Ja. Og vi gider ikke det der med at tage en benzin ind. Så sandsynlighed for, at vi kommer til Nordkapp på to elmotorcykler og en på en trailer, ikke? Den er overhængende. Altså, den er overhængende, at vi ikke får den tredje motorcykel op at køre igen, ikke? Ja, men det er da også overhængende, at en af de andre dør.
så vi pludselig sidder to på bagsædet. Ja. Jamen, så kører vi hjem. Så nej, ej, jo, vi kører kraftedeme ikke til... Mener du det? Skulle vi køre til Nordkapp? Ja. Hvis der bare er én motorcykel? Ja, ja, det var det, undersøgelsen gik ud på. Kan vi komme tre elmotorcykler til Nordkapp? Ja, det kan vi så sandsynligvis ikke. Sandsynligvis kan vi så komme to? Måske. Kan vi komme én? Måske. Altså, vi bliver nødt til at køre lignende ud. Vi skal køre lignende ud nu. Altså, det skal vi. Altså, det var sjovt, fordi i dag synes jeg faktisk, at det var den der følelse. Selvom det høvlede ned, og jeg var gennemblødt i handsker og på sko og sådan noget der. Jeg synes faktisk, at den der følelse af, at frihed, at man bare kører, og det giver mening i sig selv at køre. Men det er fandme langt at køre herop, hvis man skal... Altså, hvis det er det, hvis det er det eneste sted, man kan få på ro et øjeblik, det tager til Nordkapp. Det er overkendt. Tusind tak til alle jer på de sociale medier, som har prøvet at hjælpe med, at vi fandt en alternativ motorcykel til at komme videre til Nordkapp. Vi har fundet en anden løsning, men tusind tak til alle jer, der har hjulpet. Skål og hop, vi ses på Nordkapp. Nej, du kører den. For helvede. Han gør det. For det skal være løgn, så har vi fået den tredje motorcykel til at virke. What? Han kører motorcykel. Oh, it's not the despair. It's the hope. Nu stikker vi kraften af for det hele, mand. Fuck, mand. Free power. Hey.